Jeg vil vise, hvordan man laver en flot kant, som består af 2 kantmasker i begge sider. Fra vrangsiden strikker jeg første mask vrangløs af, og så strikker jeg en vrang. Og så strikker jeg vrang hen til de sidste 2 masker. De sidste 2 masker strikker jeg den første vrang, og den sidste tager jeg vrangløs af. Så vender jeg, og på retsiden strikker jeg første maske drejet ret, og næste maske tager jeg ret løs af med tråden bag ved arbejdet. Og så strikker jeg ret hen til de sidste 2 masker. Og her tager jeg den anden sidste maske ret løs af med tråden bag ved arbejdet, og så strikker jeg en ret. Vender. På vrangsiden strikker jeg første maske, jeg tager første maske vrangløs af, og strikker næste maske vrang. Og så strikker jeg vrang hen til de sidste 2 masker. Jeg strikker den næst sidste vrang, og den sidste maske tager jeg vrangløs af. Jeg vender. Første maske på retsiden, drejet ret, og næste maske tager jeg ret løs af med tråden bag ved arbejdet. Strikker ret hen til de sidste 2 masker. Tager første maske og anden sidste maske ret løs af med tråden bagved og strikker en ret. Vender. På vrangsiden første maske vrangløs af, næste maske vrang og strikker hen til de sidste 2 masker. Strikker anden sidste vrang, og den sidste maske tager jeg vrangløs af. Hvis I så ser på kantmaskerne her, på den her kant, der har jeg en flot lænke liggende i siden af kanten, og samtidig får jeg ligesom en dobbelt kantmaske, fordi nummer 2 maske jo ikke er strikket. Hvis I ser fra vrangsiden, så er den jo kun strikket på hver anden pind, fordi den er taget løs af. Og det samme får jeg over i den anden side. Linkekant i siden. Og maskerne her, så nummer 2 masker, de giver en meget fin, ekstra fin pyntekant, kan man sige.